Hvis du er træt af at punktere på din cykel, og specielt hvis du har en elcykel, hvor det jo er svært at få hjul af, hvis du punkterer, så kan du vælge at købe nogle rigtig gode dækmærker. Og jeg kører selv Svalbe Marathon Plus, har altid gjort det, men Continental har også nogle, der hedder Panaracer. Men her er der en elcykel med et dæk fra Momas, og Momas, det er jo cyklens mærke, men vi har holdt lidt øje med, at det samler ikke sten. Altså, vi har pumpet rigtig godt op. Altså, op til dækkets makstryk på de her 4 bar. Det gør, at dækket er meget hårdt, og indtil videre har det ikke samlet sådan en sten. Men man kan holde cyklen ved lige ved at tjekke for sten bare sådan en gang imellem, og så få dem pillet ud, indtil de arbejder så for langt ind. Men hvis det nu skulle gå galt, så kan man få sådan nogle punkteringsspray. Og den her, den er fra Biltema. Jeg har også nogle fra Cefal. Og den her cykel, den er med Schröder-ventiler. Og hvis jeg nu var punkteret, det første jeg skulle gøre, det var, fordi her er der 4 bars tryk. Og i den her flaske, der er der også en vis bars tryk, men den er altså lavet til at pumpe ind i et tomt dæk. Hvis jeg satte den på nu, så kunne den næsten ikke overføre noget. Men jeg skal skrue den her af, så det passer på min ventil, og så skruer jeg den her på. Skruer den her helt på. Så nu lukker jeg luften ud af dækket, ikke? Men når dækket er helt tom for luft, så skruer man den her helt i, og så trykker man på knappen, mens du har den her skruet på, og så tømmer du bare, og når du har gjort det, så skynder du dig afsted og cykle. Hvis du skal lukke luften ud, så er sådan en Schröder-ventil, den har jo en lille tab i midten, som man kan trykke på, for at lukke luft ud. Men ellers, så bliver den jo tom for luft, hvis du er punkteret. Og når den er det, så fylder du den med det her skum, og ellers, når du har så fyldt med skum, så pumper du efter med luft med din cykelpumpe, og så skynder du at cykle, så du får fordelt det her skum i din slange, og så kan du forhåbentlig humpe hjem på din elcykel. Fordi specielt elcykler, de er jo meget svære at skille ad, hvis de enten har motor i forhjul eller i baghjul, eller ja, det er i hvert fald svært at stå derude for mange mennesker. Så derfor så anbefaler jeg den her løsning, hvor man har sådan noget punkteringsspray, at den koster, jeg tror, en 50 eller sådan noget Biltema. Men det kan i hvert fald få dig hjem, og så kan du stå i tørvejr og skifte slange. Du kan også få på, slangefri dæk, hvor det er en væske, der ligger og løber i indvendigt, som så snart der kommer en utæthed, så lapper den af sig selv. Men det er jo ikke noget, man bruger på elcykler. Men jeg vil helt klart, hvis det var mig, jeg skifter til Svalbe Marathon Plus. Jeg har kørt Svalbe Marathon Plus de sidste 10-15 år. Det er utrolig stærkt dæk, der ikke bliver slidt, og jeg punkterer aldrig. Og de der Panaracer fra Continental, det er også godt. Yes, men det var bare det. Køb dig sådan en skumspray.